Søren Lerby. Sammen med vennen og kollegaen Frank Arnesen ser han tilbage på en lang fodboldkarriere, som han nu har valgt at sætte punktum for. Jeg har skrevet nogle navne op. Det må godt kunne tænke mig at få en kort kommentar på. Kaj Lerby. Min far. Og samtidig en god ven. Johan Cruyff. Måske den bedste fodboldspiller, der nogensinde har været. Udo Lattek. Utrolig succesfuld. Sepp Piontek. Vi har meget at takke hinanden for. Preben Elka. Verdensklasse. Willeke. Min kone. Meget tak hende for. Danmark. Fædreland. Fodbold. Har altid stået nummer 1. Søren Lerby. Var meget god spiller, ikke? Taxi staat te wachten. Al mijn koffers zijn gepakt. Ik kijk nog één keer om me heen. Je kijkt me vragend aan. Is dit echt de laatste keer? Ik weet dat ik moet gaan. Maar ik voel de twijfels weer. Het zal nooit meer zo zijn. Nee, nooit meer zo zijn. Mijn hoofd zegt, het is beter zo. Maar mijn hart klopt vol met pijn. Het zal nooit meer zo zijn. Nee, nooit meer zo zijn. Hou me vast. Want het zal nooit meer zo zijn. De jaren die wij deelden worden foto's in een boek. We hebben alles geprobeerd. Vrijheid vol met haat. We kenden. Kan du huske din allerførste kamp? Fra Amager. Ja, det var Københavns Idrætspark, hvor jeg var 12. mand. Arne Sørensen var træner, så var jeg sagde, okay, du er 12. mand, og så må vi så se. Og så kan jeg huske, at vi mødtes klokken 5 eller klokken 4, jeg ved ikke. De kom alle sammen fra arbejdet. Jeg sad og kiggede, jeg synes jo, det var spændende, vi skulle spille Idrætsparken. Første gang, jeg skulle spille Idrætsparken, det synes jeg nok, det var sjovt. Fordi det var, hvor jeg var før i tiden med min far og sådan noget, så tænkte jeg, altså, det var den største drøm at gå ned ad den trap der. I København Idrætspark, der kan jeg huske, at jeg engang var med min far derinde. Så det der smalle træf der, tænkte, det kunne jeg sørge om. Altså, det kunne jeg godt tænke mig at prøve en gang. Og jeg var meget spændt, så. Så kan jeg huske, at Poul Mathisen, vores anfører, kaptajn, han kom, så stak han fingrene i vejret. Kom, jeg har haft en hård arbejdsdag, sikkert. Stak fingrene i vejret. Træner, må jeg godt tage mig en hof? Ja, men skal vi ikke spille i aften? Ikke noget, han sagde det. Jeg sagde, okay, hvis du spiller ordentligt i aften, så sagde du, der var en hof. Ja. Jeg tog så en enkelt eller to. Så blev vi ellers kørt på røv af du og mig. Vi tager 4-0. Ja, ja. Vi var kom til. Jeg kom ind efter 10 minutter. Ja, meget hurtigt. Ja, og så tager vi 4-0. Nej, ja, det kan godt. Det var ikke særlig god debut. Ja. Men jo, jeg spillede sgu sådan. Det er meget skægt, fordi vi har nogle billeder her fra da vi røg afsted herfra. Og det er jo, altså, du har ikke vokset af gønner, jo. Nej, det kan vi godt. Det er utroligt, ikke? Ja. Så kæft, hvor er vi unge. Så startede du i sammen med mig selvfølgelig i Ajax der, ikke? Og så hvis vi bladrer lidt længere frem i bogen her, hvad der er meget skægt at se måske, så kommer vi til noget. Der er vores daværende træner, Rinus Michels. Der var jo en hel masse, kan du huske nogle episoder, som du havde,
hvor der egentlig kendetegner den der hårde mentalitet? Ja, men jeg tror også, altså selvfølgelig er det en hård mentalitet, men det er jo også fordi, man kommer fra noget, som man er slet ikke klar over, hvad man går ind til. Jo. Så alt er jo, bum, og er det sådan. Vi havde måske nok troet, at vi kommer fra Marmara. Altså, det vil det nok minde lidt om det. Men det mener jo, altså dengang mindede det jo slet ikke om hinanden, jo. Det var nat og dag, jo. Ikke? Altså, at komme for, altså, når man tænker, at vi spillede kl. 10 om formiddagen, og kl. 12, så havde vi med det store kolde bord, ikke? Altså, ja. Ja, vi måske nok ikke, altså, vi var godt klar over, at det ikke fået det store kolde bord, når vi spillede i Ajax, men vi havde regnet med, altså, der var lidt mere hygge og sådan, at. Så derfor var det jo en kæmpe omvæltning, jo. Også når man tænker tilbage på, vi har jo ikke fridag, jo. Så I har aldrig trænet, I har kun trænet 2 gange om ugen, så når jeres ugen er fridag, så blev vi høvlet igennem, kan du huske det? Ja. Og plus at vi fik den anden hårde træning, så altså, det havde jo slet ikke noget. Vi blev jo simpelthen bare kørt. Derfor fik jeg også, især jeg havde, og du havde også med lysken, så på et tidspunkt. Ja. Det kunne simpelthen ikke holde, jo. Men tror du ikke også, den måde, som Ajax trænede på, at det er for meget slitage? Det var det jo dengang, men det gjorde. Altså sådan trænede man jo også dengang, ikke? Altså der skulle man være døden nær efter hver træning, ikke? Det er jo senere folk, altså med undersøgelser og så videre, de kommer så meget, meget længere frem, at det simpelthen skader mere, end det gavner, ikke? Men det var det jo ikke dengang, der skulle man jo simpelthen. Vi lå jo tit, altså simpelthen ikke kunne simpelthen mere. Gik fra træninger, hvor man helt smadret. Men okay, det er jo meget godt, at man har været igennem, for det har jo så gjort, at man har fået noget meget nemmere, ikke? Altså, vi har jo været den skole igennem, kan man sige, ikke? Altså fra helt nedefra og så op, ikke? Altså, jeg kom jo på cykel til træning, ikke? Med træsko og på cykel. Træsko, det var jo, du var 17, jo. Du kunne ikke køre bil, jo. Ja, jeg kunne ikke køre, nej. Så derfor det, altså, det kan man da kun være, altså, det har jo kun gavnet os, jo, ikke? Du var den store stjerne der i Ajax, og det var sådan et spørgsmål, om de kunne holde dig. Og så tog det til Bayern, men jeg kan også huske, der var så mange, som sagde, wow, Søren, skal blive det til noget? Fordi det var en, man vidste, at Bayern det var en knaldhård klub, ikke? Også uden for banen mentalt, især for udlændinge. Jo, men det skal ikke er også med en klub som Ajax, det er, hvis, når man forlader den klub, så siger de altid, nej, det bliver aldrig til noget, og, altså. Så derfor, det var jeg godt klar over. Jeg var selvfølgelig også godt klar over, at det ville blive utroligt svært. Men samtidig efter så mange år i den skole hos Ajax, var jeg godt klar over, at jeg var godt rustet til det. Altså, jeg var ikke bange for det. Men det første år, der havde man det utroligt svært, fordi Bayern spillede et helt andet spil, end jeg var vant til. Jeg havde simpelthen blevet pumpet ind med, som vi spillede hos Ajax. Ikke? Jeg fattede ikke, at de ikke kunne forstå, at det skulle man skulle spille sådan. Så der var ikke noget. Så der gik jo faktisk et år før, jeg tænkte, okay, så må jeg lave mit spil lidt om, for det, ellers så bliver det simpelthen ikke til noget. Og så hjalp det også, at vi kom til. Altså, vi vandt pokalfinalen det første år, ikke? Det gav lidt ro. Så blev Rummenigge, så blev han solgt. Og så kom Matheus, ikke? Og så spillede vi EM i Frankrig. Og der gjorde vi det jo godt. Der var vores gennembrud faktisk for det danske landshold, ikke? Ja. Det gjorde så, at de sagde, okay, det gav mig lidt mere ro, ikke? De accepterede ligesom. Ja, lidt fordi mere. Fordi altså, de er jo godt klar over internationale navne, de har sådan et sted. Det vil de godt have, ikke? Det er klart. Men det er også det med, jeg kan huske, der var så meget med, hvem skal nu være chefen, var det. Og det gik de meget ud af. Det gør de meget ud af det, ikke? Ja, de havde haft Paul Breitner inden, og det var en mand, som indimellem. Altså, de har 4 aviser om dagen, ikke? Som egentlig hjalp dem utroligt godt, ikke? Det han sagde noget, og, som de godt ville høre, og det var, som du siger, det, en chef, som også blev accepteret af alle, ikke? Og han stillede sig sådan også selv op som en stor chef, ikke? Og der blev de jo ved med, ja, nu. Altså, hvis det gik dårligt, så sagde de til mig, nej, nu må du så sige noget, ikke? Men altså, det gik. Jeg blev altid bakket op af manageren, ikke? Altså, han blev Ole Hønes, ja. Altså, han blev ved med at stole på mig. Det gav den ro, så jeg hele tiden. Altså, faktisk ikke engang havde det der pres. Altså, vi boede uden for München og havde det. Simpelthen ikke nogen problemer med det. Altså.
Natek, det er jo den træner vel nok i hele verden, der har vundet mest. Ham trænede du under alle tre år? Den ja, det er måske også noget, som man nu så senere også kommer tilbage på, fordi man tænker, hvordan fanden har han gjort det, ikke? Altså, det mærkelige, man tænker, nej, altså, han stoppede aldrig spillet. Han havde ikke nogen specielle idéer, men han havde noget, som var utroligt vigtigt. Det var, at han gav de spillere, som godt ville, og som havde det i sig, ikke? Dem gav han også ansvar. Altså, når du gik på banen, så kunne du ikke bagefter sige, nej, det var ikke rigtigt, hvad han havde gjort, eller... Det kunne man snakke om, ikke? Han havde altid en... vi trænede hele forberedelsen, så havde vi havde sådan cirka 22 spillere, så spillede alle de der træningskampe, man har. Spillede det ene hold, første halvleg, det andet hold, anden halvleg. Og så spillede man med at sige, jeg har 22 lige gode spillere. Ah, så stak jeg fingre det der, og sagde, nej, det var altså... Og så lige til sidst, så ringer han, sådan, så man ham sådan gå forbi, var hjemme i aften? Ringer han. Så er jeg sådan til en 3-4 stykker, ikke? Så siger han, altså, hvordan synes du holdet? Det ringer han så kommer han så hvordan sådan har de i Tyskland, så kommer han sådan dagen før, så siger han dagen før vi skulle spille den første turneringskamp. Utrolig svært, og jeg har virkelig, men det er mit hold, mit stamhold, det vil jeg så spille med. Han var god til at lade jer følge ansvarlig egentlig, ikke? Ja, psykolog, ikke? Så det er jo utroligt lærerigt, sådan set. Det var også din bedste tid, ikke? Også okay, du den. Åh, der var min, der var jeg i, altså fysisk var det, altså der var jeg stærkest, ikke? Det var også det går den bedste alder, ikke? Det var bedste alder. Du skød ud fra den gang, jo. Altså, du skød fra 40 meter, jo. Ja. Det er blevet lidt mindre siden, jo. Ja, jeg har ikke fået den så langt. Nej. Jeg må spørge om det. Må jeg kaste? Hvad er det mesterskab, som har betydet mest for dig? Det var det sidste i Bayern München. Det sidste år, jeg spillede der. Der havde vi hele året havde vi kæmpet mod Werder Bremen. De lå nummer 1 fra første kamp af til den aller sidste kamp. 33 kampe lå de nummer 1, og vi nappede den aller sidste af. Hvor vi spillede den næst sidste kamp i Bremen, og skulle have et point, helst 2 selvfølgelig. Og det står 0-0 til, der mangler 2 minutter. Og der løber Føller og jeg om kampen med en bold, som hopper. Og jeg vil hætte den tilbage til målmanden. Og lige det, jeg vil hætte, så slår han så med foden foran. Så jeg lige får den op i hovedet, ikke? Dommeren dømmer strafspark. Og så havde de en spiller, ham Kutsop, som har spillet derovre. Han havde scoret 10 gange på strafspark. 10 gange i træk. Usvigelig sikker hver gang. Bum! Så jeg tænkte, det var min sidste kamp, lige hvad jeg sagde. Hvis den går ind, ikke? Så trækker bukserne ned, og så dømmer dommeren. For det var en svinestræk, ikke? Så rammer han yderside stangen på en ud. Og det var klart, det hele byen var den anden ende, ikke? Og Bayern og Bremen, det har altid været den store kamp, eller var det sidste år, ikke? Så skulle de til Stuttgart den anden sidste kamp. Og der skulle Stuttgart vinde. Og vi skulle spille hjemme mod Gladbach. Vi førte 5-0 i anden halvleg. Så hørte vi 1-0, 2-0. Så hørte vi lige pludselig op på den tavle der, 3-0. Vi røg med hinanden om halsen og vild jubel, ikke? Og tænkte, den er god, der er noget hjemme her. Så i stedet for, der var en misforståelse, i stedet for 3-0, var det 2-1. Så blev den lille pussel lavet. Så de sidste 20 minutter løb vi ud på sidelinjen, hvor med radioerne og hørte mens dem. Mens I spillede? Mens vi spillede. Hvis du følte så stort. Og 72.000 tilskuere. Det var helt vildt. Solskinsfærd det hele, ikke? Så det var godt. Nej. Og så til sidst, så redde de på stregen aller sidste minut. Der var der vildt panik. Redde på stregen. Radioerne. Og så hørte det, eksploderede det aller sidste hjemmekamp også i München, ikke? Så det var simpelthen fantastisk. Så tog vi til Monaco, ikke? Og det var en smule, ikke? Vi kom fra Bayern, havde vi spillet verdensmesterskabet. Og så havde vi en uges ferie, så startede vi i Monaco. Og det gik godt i starten. Og så efter et par måneder, så... færdig. Der var ikke mere hent. Der var ikke flere kræfter. Var der ikke flere kræfter? Nej. Ah, okay. Så spillede du også på et stadion, for du fik ikke noget udefra, ved du? Hvis du spillede på hjemmebane, for eksempel, så var der en... 2-3.000 tilskuere, et orkester, som kendte ét nummer. Og hvad det spillede de, og det var Danmark. Det spillede de, men de sagde,
Men det, når man har hørt det, halvanden time er der tosset, man. Åh, hvor træt er det nummer, hva'? Til hver hjemmekamp. Så, ja. Men det var... så det var... Der var ikke noget... Så de var heller ikke helt tilfredse med mig. Det kunne jeg også godt forstå. Der var ikke det... Der var, havde mig det sådan, når man var så træt, så kiggede man... Det var første gang, jeg oplevede det, at efter 20 minutter, man kiggede på klokken, hvor lang tid der var tilbage. Jeg kan huske så... Jeg spillede jo PSV der, og så fik jeg at vide, at Søren Lepp, Søren... hvad vil du, det var manageren, han siger til mig, hvad vil du egentlig sige til, hvis Søren kommer til PSV? Altså, ja, du kan sige, hvad du vil, men han kommer aldrig til PSV. Altså, klubben havde sikkert brug for nogen, som... Altså, nogle navne, ikke? Så det fik de at vide, at jeg ikke var så tilfreds med Monaco. Nits der virutyr tot inde vevelheid. Nits doorstaat de toets van de kritiek. Maar mede door mijn eigen zinnigheid wilde ik te veel te fanatiek. Achteraf had ik het anders moeten doen. Landsholdet gennem 10 år startede i 77. Hvad var det, synes du, som gjorde det her landshold til noget særligt? Det var først og fremmest var det en masse gode spillere, som fandt ud af det sammen, ikke? Og som på et tidspunkt også fik, efter at det danske landshold nogle år bare havde været sådan fest og ballade og nogle gode spillere og så lidt indimellem nogle meget gode resultater, men ellers ikke noget. Så lige pludselig så kom Sepp Piontek og første omgang lavede en masse disciplin om, som vi jo sådan set også allerede var vant til i klubberne, ikke? Fordi vi var alle sammen ude i udlandet i gode klubber. Ikke? Og så langsomt og sikkert, så tror jeg, det var sådan, at vi slog Italien en gang 3-1, kan jeg huske. Der kom vi ikke med til VM, det var i 82. Så tror jeg, vi selv fandt ud af, at vi lige fik den alder der. Altså, hvis vi skulle blive, altså rigtig være internationalt bryde igennem, så skulle vi altså det land, som skulle blive til noget, ikke? Og der var ligesom om, at alle de kom så tættere og tættere, og vi kunne mærke, at vi var gode nok til, at vi kunne være med, ikke? Vi fik jo godt forsvar, vi fik med Morten, kom som faktisk som dengang som faktisk en sensation som libero. Ikke med Busken og Ivan foran, ikke? Det var ja, du har altid det sket. Du har altid sagt, at de to, de har været utrolig vigtige, hvor jeg tror, at de fleste, de har sagt, at det er gode stopper, men de egentlig var meget vigtige på det hold. Jamen, de passede så perfekt godt sammen med Morten, ikke? Altså, man siger, Mortens stærkeste side, det er det offensive, ikke? Det var det offensive med at tage bolden. Især noget, som man ikke havde før i tiden, det var en libero, der tog bolden, og så kom der sådan en center forward. Især bare ikke så kort tid, det er gået, ikke? Så glod det lidt, og så var de jo ikke vant til at sådan, hup, det er hurtigt ansigt for Morten. Ikke? Og han driblede ned i forsvaret. Ivan og Busken, de var så stærke i forsvaret, så de kunne Morten jo bare køre, ikke? Så det var jo perfekt. Det kunne de andre to, ikke? Altså det passede ligesom, det var en puslespil, der lige pludselig gik op, ikke? Jeg tror også, at havde det ikke også noget med respekt for hinanden? Jo. Sådan en som Preben Elkjær. Altså, hvis han ikke scorede mål jo, så var han jo en belastning for holdet jo, ikke? Men var det ikke noget med, at man vidste, at ham havde man simpelthen brug for? Jo, men Preben har også scoret mange mål, ikke? Altså, det var jo... Fordi Preben indimellem lavede nogle ting, som ikke andre måske ville gøre, så blev det, altså, det hørte jo med til, ikke? Det gav jo også måden, Preben var på. Det gav også jo en masse, altså, det image for sådan et landshold, det var jo, det var Preben jo også med til, ikke?
Ja. Han er lidt skæg og ballade, så det var, den var da god nok, ikke? Den gale mand fra Lokon. Ja, gale mand fra Lokon, ikke? Med Sepp. Sepp kom der til. Satte en masse disciplin ind. Men var det ikke også hans force, at han kunne forstå os? Den danske mentalitet. Altså, han kunne stole på os. Han vidste jo, altså selvom det var også det, som han selv har sagt. Altså, ja, han kunne ikke altid forstå, at vi lavede så meget skæg og ballade. Men vi vidste jo, altså, at når vi skulle spille, var vi godt klar over, at klokken var slået. Så derfor var det, ville det være, det var et enormt godt, kan man sige, ikke? Et godt ægteskab, kan man sige. Pivntek og det danske land, så det passer godt sammen. Ja. Så derfor, det har også gjort, at du tit har spillet pladser på landsholdet. Du spillede venstre bak. På det tidspunkt, hvor du var generalen på midtbanen. Jamen, jeg har aldrig, hvis det havde været til gavn for holdet, så har jeg været ligeglad, hvad for en position jeg skulle spille. Det har jeg aldrig interesseret mig. For, også fordi jeg på et tidspunkt faktisk, man leder selvfølgelig altid selv efter, hvor langt kan man komme, hvad kan man blive til. På et tidspunkt fandt jeg ud af, okay, jeg vil aldrig blive en spiller, som du var, eller som Preben, eller Laudrup, altså med driblinger. Og jeg var en anden spiller, jeg var en anden type spiller, så derfor, altså jeg havde, altså ligesom I har brug for en spiller som mig, havde jeg brug for nogle spillere ligesom jer, ikke? Men min opgave, det var mere at kontrollere det, og så se, og få det til at glide. Og der var det sådan set, og det var for mig meget vigtigere, så at det var så i orden, ikke? Derfor tænkte jeg måske også sådan. Altså en anden spiller, en anden type spiller, som er meget mere for sin egen driblinger og sådan noget, som jeg forstår det. Han tænker mere på, om han selv nu kommer ud og spiller en god kamp. Der tænker jeg mere på kollektivt. Ikke? Nu efter din såkaldte sidste kamp i Rumænien, der har du dannet dig indtryk af den nye generation. Hvad mener du om det hold? Altså, jeg kan ikke rigtig vurdere, om forsvarsspillere, om man har nogle gode i, hvad har Ken Nielsen i England nu, ikke? Og man har i nogle super spillere, som er utrolig vigtige i Brian Laudrup, ikke? Der har man Flemming Poulsen. Der har man angreb, som man siger, okay. Det der med at være fodboldspiller, vi har jo, det har jeg i hvert fald erfaret, det er utroligt vigtigt, at du har et holdepunkt, at du har en familieliv. Har du også følt det? Ja, det, altså det har været, efter jeg blev gift og fået børn og alt det der, det giver en utrolig ro. Altså, hvis du har en familie, som ikke vil hjælpe med, at du lige pludselig kommer ind i et helt andet mønster, som, altså det held skal man jo have at din kone godt vil hjælpe med, og lige så interesseret i, at det går der godt, ikke? Altså, og at du skal tidligt i seng, og du skal få den rigtige mad og sådan nogle ting, ikke? Så. Willeke, hoe is het om met Søder getrouwd te zijn? Heerlijk. Nee, het is, we zijn nu 9 jaar samen, en het is een prima tijd. Het is soms niet... Niet erg makkelijk als hij zware wedstrijden heeft. Of vooral moeilijke wedstrijden, dan is hij echt niet te genieten. Maar aan de andere kant, als we vakantie hebben, dan moet ik zeggen, dan is hij ontspannen. En dan is het de Søder zoals ik hem dus ken. Maar het is eigenlijk heel moeilijk om... Om met hem te leven. Heb je het ook niet iets mee te maken? Je bent zelf een heel grote ster in Nederland hier. Hmm. En als voetballer moet hij niet alle aandacht hebben ook? Ja, nou dat is het probleem bij ons. Of althans, in het begin was dat zo. Ik ben er nu aan gewend en ik heb een enorm respect voor hem. Zoals hij zijn sport altijd heeft gezien en hoe die daar alles voor gedaan heeft. Ja, jij had
Det har jeg også prøvet sådan at finde ud af, hvordan jeg holder utrolig meget fodbold, men det øjeblik, at jeg spiller fodbold, så tager jeg det så seriøst, altså så, når man spiller. Er det ikke noget, faktisk, noget at spille mere? Vel, det er noget, der er meget vigtigere, egentlig. Det allervigtigste for mig, det er det øjeblik, at jeg spiller, ikke? Det er ligesom et, jeg tager mig så personligt nær, hvis vi ikke vinder, eller jeg ved ikke, hvordan man skal forklare det. Det har jeg haft lige siden jeg var 8 år. Altså, jeg glemmer aldrig, at vi spillede Five Aside, og jeg tabte. Tugede jeg simpelthen. Jeg mente, at det var 2 måneder personligt, ikke? Det må være sådan noget. Hvad kender naturlig Søder? Altså en flugend, en tirend, gebede voetballer. Kan die ook zo zijn hier thuis? Jawel. Hij is, dat zeg ik, hij eist ontzettend veel van zichzelf. Maar ook van de mensen om hem heen. Maar ja, wat ik net al zei, het is zo'n ontzettend warm en een echt mens. Dat, je hebt het allemaal voor hem over, omdat je weet waarom die zo is. Hij wil gewoon perfectie. In alles. En dat is soms het moeilijke. En ik ben vrij slordig en makkelijk. En gewoon lekker gezellig. Ik vind het niet erg als de kranten over de grond liggen. Of als het niet zo netjes opgeruimd is. Maar hij is echt heel, heel precies. Maar ik denk dat hij dat van zijn vader heeft. Jeg sagde det i starten af sæsonen, så sagde jeg, det bliver min sidste sæson. Men jo tættere på du kommer, og du selv skal til at tage den afgørende beslutning, så er det altså svært, man regner med. Ikke? Det er svært, for det er et stykke, som er så væk. Ikke? Du kan ikke komme tilbage. Vel? Du kan ikke sige, okay, nu stopper jeg lige, og så kommer jeg tilbage. Nej, så er du klar. Så det, du har gjort siden du var 5-6 år, der har du faktisk hver dag har du spillet fodbold. Du har tænkt på fodbold, du har gjort alt for, at du kunne komme i den form, og du kunne blive bedre. Alle de ting har du hele dit liv, faktisk. Og så skal du lige pludselig sige farvel, ikke? Altså, man ved godt, at det kommer på et tidspunkt, men det er bare svært, ikke? Fordi man kunne måske være til en sæson med jer, ikke? Og det er svært. Det er svært, jeg regner med. Men altså, jeg har taget den. De man, die heeft laten zien, wat er alle met al via inzet te bereiken is. Hoe ervaar je dat? Ja, je schuift het steeds voor je uit. Hè? We wisten alle twee dat hij dus van plan was om te stoppen. Maar hoe dichterbij het komt, hoe moeilijker het wordt. Hè? Omdat als je dat zo lang gedaan hebt. En het is zo iets belangrijks in zijn leven. Of eigenlijk het belangrijkste. Dat ik me de laatste tijd wel af begin te vragen van hoe moet het? Wat gaat er gebeuren met Søren? Maar ik ben ervan overtuigd dat hij, wat hij ook gaat doen, dat hij daar gewoon weer de beste in is. Hij wil gewoon overal de beste in zijn. Of het nou een spelletje is, of kaarten, of wat dan ook. Hij wil altijd de beste zijn. Dus ik denk dat hij het absoluut gaat redden. Ik ben te ver. Taxi staat te wachten. Al mijn koffers zijn gepakt. Ik kijk nog één keer om me heen. Zin, waar die is. Je kijkt me vragend aan. Is dit echt de laatste keer? Ik weet dat ik moet gaan.
Okay, jeg er der. Det er en lille handicap, når man lyder mand, men okay. Nej, noget mere så sad, men håber.